Det er for helvede. Så det til helvede. Det er far med dressing, majs, koteletter, ketchup, tandvæsker, flæsk fra flintsteak og kopande. Pølsevand. Og pølsevand, og det tager skal far med den der jævla gris. Ja, cola, appelsinjuice og champagnebrus, så det skal klart drikke. Det er et jævla svin. Han spyr. Der kommer det! Han spyr opp alt maten! Det var ham, der er fy faen! Ja, du kan fy faen! Du kan smake til det! Kan smake til det!